Hej og rigtig hjertelig velkommen til. Du lytter lige nu til Vinnie Petersen fra Mind Explorer. Jeg har lavet den her lille video til dig, der er særlig interesseret i at vide lidt mere om, hvad det er, en fingerprintsanalyse går ud på. Det at få lavet en fingerprintsanalyse giver dig redskaber til resten af livet. Så hvis du er en af dem, der vil være den bedste udgave af den, som det er meningen, du skal være, så er en fingerprintsanalyse absolut noget for dig. Når du kommer til en session, så starter jeg med at tage aftrykket af dine 10 fingerspidser, og så tager vi udgangspunkt i de 3 hovedelementer, der hedder livsskole, livslektie og livsformål. Det er det, der danner hele grundlaget om sessionen. Det her, din sjæl har sat sit print. Det er din sjæls kontrakt, vi skal ind og arbejde med. Fingeraftrykket er dannet 5 måneder før du bliver født, og du har det til evig tid. Et af de vigtigste og mest spændende elementer i fingerprintsanalysen er selvfølgelig dit livsformål. Det er det lille frø, der blev plantet i dig 5 måneder før du blev født, og det er her, du har dit højeste potentiale for udvikling og vækst. Hvad det så er indenfor, er jo det, som træder frem i din session, om det er lederskab, kreativitet, det spirituelle verden eller noget helt fjerde. Men vejen hen til dit livsformål går altså via din livslektie. Og et livslektie er dit svage led. Så det at kende din livslektie gør, altså du får en enorm mulighed for at træne den muskel, som det kræver at tage dig til din succes. Hele vejen du går på, kalder jeg livsskolen. Så hele denne her måde at finde balancen på, så du kan vokse i din livslektie og træde ind i dit livsformål, kræver, at du sætter handling på. Det gør du i din livsskole. Der findes 4 af dem, og du vil præcis vide, hvilken skole eller skoler du hører til, og hvad det handler om, når du er færdig med din session. Så nu har du været igennem en enkelt session. Du kan også samle en gruppe, 6-8 mennesker, og I kan sammen få en aften omkring fingerprintsanalysen og få små live-læsninger hver især foran hinanden i gruppen. Så der er mange muligheder. Nu har du været på en lille rejse i fingerprintsanalysens verden, og med min baggrund fra det internationale institut i håndanalyse fra USA, ved jeg, at du får det allerbedste redskab til den dybeste indsigt og største personlige vækst, der findes på markedet lige nu. Jeg ønsker for dig, at du skal udfolde dit unikke potentiale, at du skal udfolde det her lille frø, der allerede er plantet i dig. Så du kan skabe den succes, både personligt og professionelt, som giver allermest mening for netop dig. Sidder du tilbage nu med yderligere spørgsmål, eller er du blevet endnu mere nysgerrig på fingerprintsanalysen, så er du altid velkommen til at tage kontakt til mig.